Der er jo rigtig mange, som stadigvæk er i tvivl om, hvem er Sonja Hall. Men Sonja Hall er vel bare os. Det er vores identitet, det er vores bandnavn, det er vores fællesskab. Der er masser af humor i de velskrevne tekster, men musikken bliver taget meget seriøst. Det er nok noget af det fedeste, vi har hørt længe. Fordi der er en rigtig god energi i det, der er en dansk tekst, som tydeligvis lægger sig i forlængelse af en dansk sangtradition. Mange af teksterne bliver politiske, fordi det er mig som menneske, der går og reflekterer over min tilværelse. Vi har alle sammen hver vores hjørnesten musikalsk, og det mødes vi så omkring. Og så inde i midten opstår det her musik, som så bliver Sonja Hall. I ser DK4 med Sonja Hall. Sådan. Kom tæt på bandet i Sonja Hall, hånd i hånd, med alvor og humor, her på DK4.